Men inden vi går i gang med de varslede indslag, så skal vi først se lidt nærmere på noget, der også er ret unormalt. Nana, for nogle måneder siden kan jeg huske, du havde inviteret en gæst her i studiet for at give ham en regulær skideballe, fordi han havde valgt et lige lovligt eksperimenterende medie til at udgive litteratur på. Hvad var nu det? Jamen, det var jo Jonathan Nielsen, som er redaktør på forlaget Arena, der havde sendt mig et kassettebånd af alle ting, der rummede nogle digtoplæsninger eller en antologi, og der var blandt andet bidrag af Peter Nielsen, Rasmus Graf, Christen Forsum, og så var der noget klavermusik, der var lagt til. Og jeg hissede mig vældig op, fordi jeg jo ikke kunne finde noget at afspille det her kassettebånd på. Og så den her uge, så har jeg så fået en mail fra redaktøren, som skriver, at de allerede har fået 60 medlemmer i den klub, hvor man kan abonnere på de her ting, og at kassettebåndene simpelthen allerede er udsolgt. Så Klub Arena, altså Arena-forlagets klub, har solgt 60 eksemplarer af det her kassettebånd? Ja, tilsyneladende, og nu er der simpelthen udsolgt. Så ny dansk lyrik på kassettebånd, det går altså som varmt brød? Ja, altså varmt brød, men i hvert fald er der udsolgt. Og så fik jeg jo også ind ad døren, denne her, jeg ved ikke, om man kan høre det, en plastikpose, og det er så ikke et kassettebånd, men hvis man åbner det, så kan man se, at der er, og sikkert også høre, et brev på gult linieret papir. Altså der er simpelthen et brev i en plastikpose, det er anden udgivelse i den serie. Og hvad er det så? Det er et brev fra Rilke til en veninde, og brevet er skrevet i 1903. Altså Rilke, den tyske digter Rilke, Rainer Maria Rilke, som man nu har oversat og altså genudgivet. Og du sidder med det der, det kan lytterne jo ikke se, men som du siger, det er gult papir, det er det linjeret, siger du? Ja, linjeret gult papir, og hvis man har lyst, så kan man jo læse. Men det er 4 sider langt, kan jeg sige? Nej, det er meget længere. Det er meget længere. Det er uendelige sider, men det er lidt pudsigt at genudgive et brev i en plastikpose. Men når Rilkes brev til denne veninde udkommer nu, er det så fordi, der er en eller anden anledning, altså en rund fødselsdag for Rilke? Hvor gammel er han? Nej, for ved du, jeg har siddet her med artiklen fra forlaget, eller det lille brev, og så står der simpelthen, brevet blev oprindeligt sendt i 1903, og for at fejre 107-årsdagen for brevets postering, tildeler Arena nu Rilkes brev endnu en postgang. Og det er altså meget lun humor og et interessant eksperiment. 107-årsdagen for brevets postering, det er en værdig anledning til et genoptryk. Hvis man gerne vil have fingre i brevet, hvordan? Så går man ind på www, og så forlaget-arena.dk.